Svinepuklen og forbrugersamfundet. Den moderne indvandringshistorie 1. Svinepuklen. Danmark i 60'erne. Det gik rigtig godt. Så godt, at vi manglede arbejdskraft. Landbruget havde en såkaldt svinepukkel. Landmænd lavede simpelthen så mange svin, at de ikke anede, hvad de skulle stille op med dem. Folk fik flere penge i 60'erne. Derfor købte de også flere ting. Vi blev store forbrugere. Fabrikkerne måtte derfor producere mere og mere og manglede arbejdskraft. Det var ikke nok, at kvinderne også kom ud på arbejdsmarkedet. For det, at de også begyndte at tjene penge, betød, at forbruget steg endnu mere, og at der derfor blev brug for at skrue yderligere op for produktionen. Det samme skete i nabolandene Sverige og Tyskland. Men de havde år før Danmark fundet en løsning på problemet. De inviterede simpelthen udenlandske arbejdere. Den idé begyndte vi så at kopiere i Danmark, selvom nogle politikere og fagforeninger var bekymrede og hellere ville have, at vi brugte pengene på at lave maskiner, der kunne gøre arbejde for os. Men modstanden forsvandt gradvis. Man tænkte nemlig, at man kunne jo bare sende gæsterne hjem igen, hvis der ikke var brug for dem mere. Det var nok også grunden til, at de udenlandske medarbejdere blev kaldt gæstearbejdere. Fra 1965 til 1973 steg antallet af gæstearbejdere fra 13.500 til 36.000. Hver tredje gæstearbejder kom fra Tyrkiet, Pakistan eller Jugoslavien, og de fik typisk de job, som den almindelige dansker ikke gad have, altså de dårligst betalte. Men allerede fra slutningen af 60'erne kom der arbejdsløshed i Danmark. Derfor synes danskerne, at gæstearbejderne gerne måtte rejse hjem igen. For nu ville de gerne have de dårlige jobs igen. Samtidig begyndte medierne at skrive om fremmedhad mod gæstearbejderne. Regeringen indførte et midlertidigt stop for indvandring, og da oliekrisen ramte i 1973 og arbejdsløsheden blev endnu højere, blev stoppet permanent, det vil sige, at det ikke længere var midlertidigt, men kommet for at blive. De gæstearbejdere, der allerede var i landet, fik dog lov at blive, og de fik lov at få deres familier til Danmark. Det var nemlig først og fremmest mænd, der var rejst til Danmark for at få job, men de havde ikke kunnet spare penge nok op på grund af det danske skattesystem, og der var ikke noget arbejde at vende hjem til i de lande, de kom fra. I dag udgør gæstearbejderne fra 60'erne og deres efterkommere den største gruppe af indvandrere i Danmark.